Guys, der er 80% af jer, som ikke så op til kanalen. Jeg kan se, der er 80% af jer, der ser min setup-videoer, min gaming-videoer, min gameplay-videoer. Ved hvad, I kan godt lide indholdet, ikke? Men I stopper ikke. Guys, husk at få stoppet, fordi jeg kan også slå jer for, at næste år, der kommer også en masse giveaways og alt muligt på den her kanal. Så det skal man ikke gå glip af, og det er kun for sub, selvfølgelig. Og så nyder jeg bare i videoen. Hey. Nå, guys. Skal vi ikke lige... Nu er det noget tid siden, vi har lavet setups. Skal vi ikke lige til at kigge på nogen? Prøv at se, her må du godt have fucking... Der er rigeligt med plads her, til du godt kan have computer på bordet. Især hvis man kun skal have to skærme. Så er det fint nok. Fordi du kan lige ikke få musen helt derude. Men der er fandme nogle gange, hvor det ser helt pp'et ud. Så, men det smører for det der. Det er nice nok. Clean, trådløs mus. Perfekt. Der er også en PlayStation lige ved siden af en Star Wars en. Det er sgu også meget nice. Ja, yeah. Det er fucking clean, og det er godt lige. Det ser godt ud. Der er noget mere anime. Så jeg skal lade være med at købe de der blue. Hvorfor er det, at man køber en blue mikrofon? Stiller den der? Det er jo svaret til, at jeg sad og snakkede ind i min mikrofon sådan her. Altså, hallo guys, hvad så? Se, nu snakker jeg ind i siden af mikrofonen. Lyder det ikke nice? Hvad så, chat? Hvad så? Er det, man skal snakke ned i mikrofonen. Ned i mikrofonen. Her, han snakker jo sidelæns ned. Men venter, han sidder. Hvad så, guys? Hvad spiller vi? Jeg kan ikke lige se det. Jeg sidder lige og snakker ned. Nå, fourth. Okay, jeg er med. Altså, det holder ikke det der. Det ser fucking clean ud, det der også. Det er nice. Der er også lidt color theme her. Måske en større musemod. I don't know, den synes jeg lavet den der. Det var noget, if it's me. Så sådan en stor mus, I don't know. Så, men det ser også meget clean ud. Det er nice. Det er også bare sådan en ståldisk fra IKEA, er det ikke det? Yo, good enough. Curved monitors, rejsekort, clothing, snemand. Hvad hedder det? Men jeg er så også stået der trådløs mus. Det ser også lidt, jeg ved ikke om det er hardcore gaming, eller om det er bare casual gaming, eller, men ellers ser det meget fint ud. Cupholder. Der skal der fikses i baggrund. Sørg for, at din konto er sikker ved at bekræfte. Du skal huske at bekræfte din Twitch, dude. Okay, spændende. To sekunder, guys. Jeg skal lige læse chat. Okay, det er i orden. Hvor er de henne? Hvad så, James? Welcome to stream. Så bro. Altså, jeg ved ikke, om den bare bliver brugt til, så man nemt kan smide filmer på. Det kan godt være, han har en seng herovre, eller sådan, så kan han nemt smide film derop på. Men og skærm, den er der helt oppe i kryddersylten på ham. Den er også meget fint ud. Skal jeg styre på kablerne engang? Åh, 1080p. Mousepads. Jeg kan ikke se, hvad der foregår på det billede der. Alright. Alexander 1000, det er det der 10 kilos for stilservice. Det er også meget nice. Skærmholder, perfekt. Begge skærme. Nej, det er sådan en fejlmager, sådan ikke det? I don't know. Men kablemus, det, hvis man kan lide det, så er det fint. Fin med plads. Altså, der kan computeren sagtens stå her, fordi den er også skubbet helt ud i hjørnet, og der er fin plads her. Ikke noget problem. Også meget clean setup. Very nice. I like it. Good stuff. Good cock. Elektrisk startsæt. Puck. Flere Apple stickers. Der er sgu også mig her, den sat herovre. Det er sgu meget smart. Headset holder. Very nice. Også lige skærmen også lige hævet der engang. Det er sgu også meget fint. Hvad er det for en skærm, det der? Er det et Omen? Yo! Cool shaker. Klar på. Så men ja, der ser jeg ud til, altså en musemod kunne godt være lidt højere, fordi det ser fandme ikke ud til, at der er meget plads at gøre godt med her. Så en højere musemod, computeren kan også fint stå derovre, eftersom den står langt væk fra musen. Kablerne her ser godt nok ud til at være lige lovligt stramme, ikke? Måske købe nogle længere kabler, og så få dem lavet kabelmanagement på, så det ser lidt mere clean ud. Og stikdåsen, den skal altså under bordet, den skal fandme ikke stå oven på bordet. Lad os se, Jax. Hej Jakob, der er tape min PC til Holger Pu, hilsen JK studiekammerat. Ak ja, civilingeniør. Axel! Og så er der bare tre mus også. Hvad fuck er fire mus? Men han kører OnePlus, kan jeg se. Det er fuldt svært, det der. Er det studiegruppen, når de tryer at se os? Jeg har fået at vide, at jeg skal rate setups i forhold til specs og sådan noget der. Jo, den PC, han slog dig på i den der kamp. Var det ikke også, der vandt? Burger King. Ak ja. Men jeg har fået at vide, at jeg skal rate specs i stedet for. Der er en, der er ved at droppe ind i Warzone. Nogle kadonger. En kube pineapple. En kube mango. En Deo. PlayStation. Droppe ind med holdet. Måske en større musmål engang. Ellers er det sgu fint nok. Jeg troede, det var en mikrofon, det der. Ja, fuck, man. Så det var den mest skuffede Philips pære, man. Ja, fuck. Hvad er det, guys? Jeg kan ikke prøve at sætte en specs i stedet, for jeg har en hel masse RGB setups her, men jeg kunne lige kommentere på jeres specs en gang og sige, hvad der skal opgraderes måske. Nu spiller han bare PlayStation her med. Der er ikke nogen mus til tur. Der er bare Mokai, Big Mac, Foxy Condi, sko. Fuck, ser goofy ud. Kan I ikke sende et screenshot med jeres spec i, så jeg lige kan se, hvad I har i hardware i jeres computer?
I skal sende det på et billede, Gadget, så jeg kan se det. Det er mit. Spiller du PlayStation, eller hvad? I skal... Jeg er spækket her. Der er en for spækket her. Okay, hvad siger vi? En i7. Hvis det er, kan I så ikke vedlægge jeres... Fordi der står nemlig ikke, hvad for en processor der er. Hvad du gør det nogle gange? Okay, en i7. Jeg tror, det er en coffee lake. Det er ret rimelig gammel. 14 er det nok fint nok. De der ramte er de gode for os lidt. Men det er en ny grafikkort, vi er nok med i 1070 Ti. Det er ikke så pwner med. Jeg kommer lidt an på, hvem man spiller. En Western. Se, folk har stadig harddisk i deres computer, mand. Hvis jeg har harddisk i deres computer, så skal den ikke stå på bordet. Men jeg er en ny SD. Det vil jeg nok sige. Og en ny grafikkort også. Så hvis man bare spiller CS, så er det nok meget fint. Du har bare hyggetøjet på. Yep. Eventuelt skriv hvad for nogle spil I spiller og bruger den til, fordi så kan der, fordi det der det var fint, hvis man bare spiller CS, men hvis man spiller Warzone, så er det måske lidt kritisk. Men har ændret det siden og købt noget USB port, så har jeg plads til flere USB i min PlayStation, så kan jeg spille min AC 2020 til når jeg streamer. Cool. Så der er en, der har lavet en flot liste her. Okay. En SSD. Præcis, det koster ikke en skid efterhånden. RGB CPU køler 1660, det er nok for opgraderet en gang til meget sløvt grafikkort. Processoren er mere end fin til gaming. 8 GB RAM, det skal fandme også lige. Der skal i hvert fald være 16. Mindst. En terabyte NVMe. Det lyder fandme godt. Det skal jeg bare bede om. Fin build. Bare, der skal flere RAM i, og så en større GPU. Og ja, banen spæk i er lidt funky. Han spiller Warzone og Cold War, skriver ham her. Det er damesløg. Fin processor. Grafikkort. Til hvis det er faktisk også... Jeg ved ikke, om det er high tier stadigvæk, men det er jo ganske fornuftigt. Det svarer til 2070, ikke det? Så det er stadig fornuftigt at grafikkort, men det skal nok opgraderes inden for et par år eller sådan noget der. Men det er super, det er udmærket. Det er ganske fint, det er ikke så meget der. En terabyte eller harddisk. Har du mange harddisk? En Seagate, har du sygt mange harddisk eller via hvad? Jeg vil smide nogle flere SSD'er i. Der er sgu lidt for mange harddisk i. Især hvis du spiller Warzone og Cold War, så køb en SSD bare til de spil. Fordi et spil, man spiller meget, skal ligge på en SSD. Spiller lidt af hvert, den kan klare det mest. 2070, det er så også sådan noget. Den brokker sig sgu ikke. Det er også en fin computer. Microsoft Storage SSD. Okay, der er fin med SSD'er der. Ja, det ser egentlig meget godt ud. RAM, det kunne godt være lidt hurtigere. Er de ikke? De er kun 2100 eller hvad? Men ja, det er også det er en ny PC, der er sådan, der er ikke brug for opgradering, vil jeg sige. Den kan lige overleve CS. Hvordan fuck har du en anden generations i5, der er fucking 95 grader varm? Bro, du fucking futter af. Dit hus, det brænder ned til fucking grunden snart, mand. Jesus, dude. Jesus, mand. Få en ny PC, bro. Det der, det holder ikke. Det er da ikke engang opkaldningsværdigt. Den skal bare fucking smides ud. Så ser vi her. Rimelig ny CPU. Masser af RAM. 2070 Super. USB External 3.0. Sig mig, har du en USB-harddisk til at spille på? No. Smid en SSD mere i. En terabyte med SSD. Ja, der står endda til streaming og Cold War. Der skal lige en terabyte SSD i hvert fald. Så der er også en, der har lavet sådan et setup her. CPU, den er lidt outdated. Ja, den er meget outdated, så den skal også... Ja. Primært CS i øjeblikket, men jeg gerne kunne trække Warzone. Hvis du skal trække Warzone, så skal du i hvert fald have en ny processor og en ny grafikkort. Og flere RAM. Det der er tre RAM, er det ikke? Bare købe under RAM. Ja, der er nogle flere. Warzone og Cold War. Der er en lige her først. God processor. God grafik. Altså, jo, smider du mere plads i det. Det er ikke så meget der. Altså, det her er jo også en god computer. Det er jo ikke sådan... Jeg ved ikke, om I selv føler, der skal opgradere sådan noget. Og i hvert fald smide noget mere plads i den her 500 GB, det er fandme lidt. Men grafikkort, det er sgu også fint nok, og det er CPU'en egentlig også. Inden det der. Min Skylake CPU er stadig gået, men jeg... Ja, altså, der er ikke særlig mange CPU'er, hvor du... Eller mange... Jo, hvis du skal op i 1440p eller 4K, så kræver det en bedre CPU, men hvis du stadig spiller 10 FPS CSGO og sådan noget der, så gør det ikke så meget forskel, tror jeg. Så det er ikke fordi, du bliver bottlenecket. Også god computer her, 2070. i7, 97. God der. Kun 500 GB SSD, jeg vil smide med SSD. Det er 100. Det er sneakers. 144 skærm. Porke. Man kan lukke for en NVMe på 1 TB. Yeah, den er bare ikke så høj write speed som andre NVMe'er. Hvad fanden er nu 5 NVMe? Fjern, den er så også helt absurd. Det er Intel nogen, der er de faktisk rimelig gode, tror jeg, ikke det? Den er de også. Og det får jeg 860 her for Intel. De er helt åndssvage, de der NVMe'er. De er så også... Ja, de er bims. Jeg skal ikke styr på det, men hvad budgettet på i forhold til at købe en PC, der skulle trække med max FPS? Eller sidst faktisk for flydende, at den skal kunne trække Warzone uden problemer og en hjemmeside, du kan befælde champ. Jamen altså, hvis du skal have en computer, der kan trække CS med det højeste, så kræver det også, at du har det fucking det bedste af det bedste jo. Det er jo lidt der, den ligger. Du kan ikke bare få en computer sådan til ja, 10.000 eller sådan. Altså, hvis du har en computer, altså, der sådan skal... Altså, men der er ikke nogen point i her. Altså, du kan få 700 FPS i CS, der er ikke nogen point i. Du skal bare have en rimelig fornuftig processor. Er der ikke lige kommet en ny Ryzen-processor? Jo, se der. Der er en 6-kerner her. Jeg ved ikke, om man så faktisk skal bruge mere end det. 8-kerner. Er de ikke ved at være lidt dyre, de der AMD-CPU'er, synes jeg? Ja, de kører selvfølgelig... Nej, de kører selvfølgelig på Zen 2, det er rigtigt. Den nye Zen-arkitektur. Hvilket betyder, at de skulle være rimelig pok.
Ryzen eller Intel? Jeg vil tage de nye Ryzen her. Jeg tror, når næste gang jeg skal have en computer, så skal jeg prøve mig af med den nye, med den her. Så smider jeg den i. Er der en hjemmeside, du kan anbefale? Altså, ProShop, de er fucking nice. Hvis jeg bestiller noget nu, så har jeg det stort set i morgen. Agtigt. Nye Zen 2. Eller er det Zen 3? Nej, det er Zen 3. Det er, jeg sidder og tænker på konsollerne. Hvad hund skal du så lave, siden du skal bruge 16 kerner? Jamen, jeg gamer og redigerer sådan noget der. Altså, jeg vil bare helst ikke være... Man kan sige, nu mit arbejde, det er at sidde foran en computer flere timer om dagen, og sidde og game og det ene og det andet, og arbejde på den. Så er der ikke nogen grund til at have sådan en halvslidt en. Så der kan lige så godt maxe ud, plus jeg kan trække det fra i virksomheden. Så det er bare med at have det bedste af det bedste der.